Hej, det er Peter fra Home i Hasseris igen. Vi har fået to nyheder til salg, meget, meget tæt på gridgraven herude i Hasseris. Den første, hvis man er sådan til lidt Morten Kork-stil, så er det den, der ligger her. Den ligger på en kæmpe, kæmpe grund, og den kommer til salg til under 2,1 millioner. Hvis man er til lidt mere funky-stil, så har min kollega Dine fået en anden nyhed til salg, som ligger lige herovre. Prøv at kigge herovre. Jeg har fået det her store, flotte funkis hus til salg. Det er i 3 etager og har en rigtig god planløsning og koster næsten det samme som naboen herinde. Så vil du bo her tæt på kridtgraven, så skal du ringe til Peter og jeg, fordi vi har noget af det hele her til dig.